Fiskeriet skaber arbejde og indkomst for rigtig mange mennesker. Men det er også stort set det eneste, vi her som land betragtet tjener penge på. Fiskeriet tegner sig for 88% af vores eksport. Velkommen til valgdebat om landets vigtigste erhverv. I dag skal vi have svar på, om kandidaterne fra partierne har en langsigtet og holdbar fiskeripolitik, eller om de måske mest er ude i, skal vi sige, stemmefiskeri. Velkommen til kandidaterne fra partierne, og velkommen også til dig, Henrik Leth. Valgkampen den startede jo i høj grad med de 20 kroner og de 400 kroner, Henrik Leth. Hvordan kan det være, at vi ikke kan få mere for vores stenbiderrogn? Hvordan kan det være, at pengene fosser ud af landet, som Kim Kielsen siger? Jeg tror nu ikke, at pengene fosser ud af landet. Det man kan sige, det er, at jeg kan komme med nogle helt konkrete tal. I 2013, hvor de rogn, som der blev hentydet til, de blev produceret, da det firma, jeg kommer fra, vi gav 20 kroner og 50 øre til fiskerne. Da vi var færdige med at producere rognen og havde sendt den til Danmark, så havde det kostet 34 kroner og 40 øre, og salgsprisen for de rogn, fordi der var sendt til Danmark, den var 31 kroner. Samlet set havde vi et tab i 2013 på produktion af stenbiderrogn på cirka mellem 1,5 og 2 millioner kroner. Så at pengene skulle fosse ud et eller andet sted, det er simpelthen ikke rigtigt. Men der er jo en lang række omkostninger i forbindelse med produktionen. Så jeg synes, det er helt rigtigt, at man starter med at sige, at vi skal se, hvordan vi tjener mest muligt på de fisk, vi nu har. Men det skal vi bygge på facts og samarbejde og finde ud af, hvordan kan vi egentlig gøre det bedre? Kan vi gøre det bedre, eller gør vi det? Eller vi kan altid gøre det bedre, det er jeg sikker på. Sådan at vi kan tjene flere penge til at opretholde velfærden, til at mindske uligheden, til at få flere folk i arbejde. Det er vi selvfølgelig også med på. Men vi føler, at vi hele tiden bliver hængt ud som nogen, der har nogle skjulte motiver og sådan nogle ting, og det synes vi altid ikke er rimeligt. Så vi synes, at det, der skal ske efter et valg, det er, at vi får et samarbejdende landsting, som samarbejder om at få en sammenhængende fiskeripolitik, der giver det størst mulige samfundsøkonomiske udbytte til vores samfund, og ikke sidde og fundere over, hvorvidt der er nogen, der gemmer penge det ene eller det andet sted. Fordi jeg tror simpelthen, at det er myter, og det hele baserer sig på. Og lad os komme væk fra det, og lad os få nogle realiteter ind i debatten. Kim Kielsen, lad os starte med regnestykket fra Henrik Leth, og så gå videre til de andre ting bagefter. Hvad siger du til hans regnestykke? Han går faktisk og tager penge på det her. Ja, det kan jeg jo sagtens sige. Nu har jeg taget et glas med her. Der skal 20 glas op til 1 kilo. Det her, det koster 20 kroner. Så er de 19 glas lige pludselig et eller andet sted hen i de forskellige led. Jeg ved ikke hvor, men for mig at se, det er jo en beskæftigelse, vi skal prøve at få i gang heroppe. Hvordan og hvorledes vi kan få bedst muligt ud af de forskellige ting af økonomi heroppe. Vi skal have arbejdspladserne heroppe. Men hvis Henrik Leth siger, at han sælger det til supermarkedskæderne til den der pris på de der 31 kroner, var det vist, vil du så holde op med at sælge til supermarkedskæderne, eller hvor vil du hente de penge hen? Nu kan vi jo så prøve at kigge alligevel. Sælge dem til supermarkedet, og så de pludselig tjener 370 kroner. Supermarkedskæden, det er ikke også, når de koster 400. Der er jo en stor spring der. Hvordan kan vi så sørge for, at måske... Altså, der er jo for eksempel noget, der hedder moms, Kim Kielsen. Det ja, man måske lige moms på flere 100% og sådan noget, den skal vi også lige medregne. Det er jo ikke særlig smart at medregne sådan. Vi kan jo tage andre eksempler op af tasken her, hvis det skulle være. Men igen, det som vi vil hen på, det er, at vi kan få mest forædling her i landet. Vi skal have den største forædling i landet her. Jamen, og vi skal anvende sælge til en anden pris, Kim Kielsen, så hjælper det jo ikke at forædle en hel masse. Til en anden pris, når den kan komme i en butik, hvis vi så skal sælge den videre i en butik, der måske tjener de 30% af det. Ikke også? Hvor er de sidste led henne? Vi skal have ansat i Danmark. Det skal jo næsten kun være den lærermand, der kører direkte fra lageret og sætter den ned til butikken. Der skal ikke er I simpelthen for dårlige købmænd, eller hvad der kan det må vi jo så åbenbart være. Det tror jeg nu ikke er rigtigt. Altså det, der er sagen, det er, at jeg vil gerne sige, der behøver ikke opstå myter omkring de her priser, som jeg siger. De her, de er solgt ud af Polar Seafood, de her stenbiderrogn. Vi har intet at gøre med dem efterfølgende. Og jeg ved, at alle tabte penge på stenbiderrogn i 2013, uanset om det kostede 400 kroner i Irma for et kilo. Det kostede 150 kroner i Lidl. Så altså, jeg mener, det er ikke sådan, at der er en sandhed omkring det her. Der er mange omkostninger at køre igennem. Jeg synes, det fornuftige vil være, hvis man sætter sig ned og så prøver at finde ud af, hvad er facts i det her, i stedet for, at vi hele tiden skal basere en politik, som er den vigtigste i landet, på baggrund af myter og formodninger, som folk måtte have om det ene eller det andet. Så lad os da få sat os ned og finde ud af, hvorfor er det,
at det kan eller ikke kan lade sig gøre at lave den forædling. I stedet for ligesom at antage, at vi laver ikke forædling, fordi vi i bund og grund nok er nogle lidt slette mennesker, som ikke ønsker at skabe arbejdspladser. Sådan er vi jo ikke. Selvfølgelig er vi ikke det. Vi vil gerne lave så mange arbejdspladser som muligt, men det skal jo også være sådan, at der er økonomisk ræson i det, også for os. Du får en kort ind, Kim Kielsen. De andre skal også have lov. Ja, ikke også. Selvfølgelig skal vi prøve at skabe flere arbejdspladser og det hele. Og der er ikke nogen, der skal gå hen og sige, at jeg går og påpeger direkte at sige, at de er slette mennesker og alt muligt det der. Nej, jeg vil bare gerne have direkte. Der mangler 19 klasser her. Der er 19 klasser her. Der er et led, der er nogle led, der tjener mere. Og igen, hvor meget af kagen kan vi få herop? Det er den måde, vi skal ind og kigge på. Hvor stor en kage kan vi overhovedet få herop? Juliane Henningsen, tror du på, at vi kan hente alle de her fantastiske penge, som Kim Kielsen taler om? Altså, jeg tror, at det er et forrygende eksempel på, at man ikke taler sammen i det her erhverv, at politikere og partier ikke taler sammen om de udfordringer, vi har. Så derfor så demonstrerer det jo, at vi mangler at få viden, vi mangler at få indsigt i markedspriser, vi mangler at få indsigt i hvilke rammer vi gerne vil stille for erhvervet. Vi vil gerne kigge på en fair pris for fiskeren, vi vil også kigge på forskellige priser forskellige steder. Vi vil gerne have, at fiskerne får en fair pris for indhandling. Mogens Kleist, hvor meget tror du, man kan hente ekstra ud af den her forædling? Altså, vi skal have en nytænkning inden for fiskeriet, og dermed at kigge på, hvilke omkostninger har vi. Med det der høje priser, vi har i dag, kan det ikke kunne betale sig at producere her i landet. Derfor skal vi i samarbejde med organisationer, KNRBK, Grønlands Arbejdsgiverforening og produktionssteder, prøve på at kigge på, hvad vil de koste at producere det her i Grønland. På den anden side skal vi også tænke på, det er verdensmarkedspriser, det er køberen, der bestemmer. Der er mange faktorer, der spiller ind, så det er vigtigt at kigge på, at vi måske kan reducere en del af det her. Så det er mere et spørgsmål om at reducere omkostningerne i din optik? Yes, det er ligesom det, du gerne siger, at vi skal kigge på dem, og så se på det mulige her, vi har. Det er ikke kun hellefisk, vi har også rejer, vi har også andre produkter, som vi kan producere, måske her i Grønland, bare vi har de der omkostninger. Og så længe vi kan få penge til at løbe rundt i landet, så vil vi gerne være med til at skabe de forskellige muligheder. Knud Christiansen, den her forædling, hvor meget ekstra tror du, vi kan hente ud af den? Altså, det kommer nok an på, hvilken råvarer vi snakker om. For eksempel med hensyn til torsken, der kan jo meget mere måske. Men så skal vi også huske, nu har vi også Koszalin-fabrikken i Polen. Og altså, for det er det utrolig vigtigt, at vi alle er i dialog med hinanden omkring fiskeri, som er det Hvordan vigtigste. synes du, det har fungeret her den sidste periode, det med dialogen og med inddragerværet? Altså, vi mener fra det syd, at vi har manglet dialog omkring et bredt forlig, som vi har håbet på i flere år nu. Og langvarige aftaler mellem parterne, det er nok det vigtigste, der har manglet. At vi har kørt i zigzag med hensyn til lovgivning og kvoter og med mere. Så for det så er det utrolig vigtigt, at vi sammen med alle implicerede snakker sammen og laver et dialog omkring, hvad vi gør i fremtiden, og helst et bredt forlig omkring et langsigtet plan. Også med hensyn til det, vi snakker om, ron og torsk med videre. Og nu må det være Michael Rosings tur, inden han bliver helt utålmodig. Mere forædling, flere arbejdspladser, flere små virksomheder i landet, det må lige være vand på demokraternes mølle. Hvad vil I gøre for at fremme den industri? Altså det vi først og fremmest skal tænke på, det er, at vi tjener ikke penge på fisk, vi ikke kan sælge. Og den ene parameter, der virkelig betyder noget ude i verden, det er prisen. Og vi skal også huske på, at vi konkurrerer jo ikke bare med fisk. Vi konkurrerer ikke bare med fisk fra andre lande, vi konkurrerer også med oksekød fra Uruguay for eksempel, eller hvad folk nu har lyst til at spise. Så hvis ikke vi kan levere et produkt til en pris, folk er villige til at betale, så får vi ikke nogen penge. Hvad skal vi skal vi have ned med lønningerne? Jamen, når det så er sagt, så har vi altid et problem i den her type diskussioner, fordi at vi står her som politikere og diskuterer, hvordan erhvervslivet skal drive fiskefabrikker.
For os, der har vi det sådan, at vi politikere... Men I skal vel skabe nogle rammer, så de kan få priserne ned? Det er fuldstændig korrekt. Hvis vi skal skabe nogle rammer, sådan at priserne kan komme ned, så er der nogle ting, vi kan skrue på. En af de ting, det er selskabsskatten. Sådan som det er nu, så er selskabsskatten højere i Grønland end i Danmark. Og det betyder, at hvis vi sænker selskabsskatten, så vil vi potentielt kunne trække nogle arbejdspladser tilbage. En anden faktor, som jeg har slået meget på i den her valgkamp, det er, at for rigtig mange mennesker kan det ikke betale sig at arbejde, på grund af den måde, skatte- og velfærdssystemet er skruet sammen på. Det betyder, at fiskefabrikkerne har svært ved at tiltrække arbejdskraft, og så længe de ikke kan tiltrække arbejdskraft, så bliver der en masse spildtid. Det er en anden ting. Så lidt hårde tider for de arbejdsløse, hvis det står til jer? Jeg vil ikke sige hårde tider, jeg vil sige, at det skal kunne betale sig at arbejde, og den proces, den bliver dyr, og den kommer vi alle sammen til at bøde for. Vi kommer alle sammen til at mærke den her omstilling, vi bliver nødt til at lave. En sidste ting, som så måske ikke er så relevant for stenbiderormen, det er at få lavet individuelle kvoter. Når for eksempel vi når til de individuelle kvoter lidt senere. Ja. Kim Kielsen, du vil gerne have mere forædling her i landet, men jeg har ikke hørt så meget fra dig om, hvordan du vil gribe det an. Hvad vil du gøre for at få den her forædling til landet, Kim Kielsen? Nu har han jo, Michael Rosing, de har jo nævnt lidt mulighed for, at man kan gøre det. Du kan gå ned med selskabsskatten, sætte den ned, og vi skal have højne de forskellige uddannelser. Vi skal have mere innovativt ind på det fiskeområde. Hvad er det for nogle ting, og noget vi kan bruge på de forskellige fisk? Ligesom vi tager en torsk, vi kan anvende de der 42% heroppe, men over på Island er de oppe på 93%. Men vi er vel enige om, at det her det er noget, der kommer til at tage lidt tid. Det bliver ikke i overmorgen, vi får penge væltende ind i landskassen af mere forædling. Stadigvæk igen, vi skal tage de skridt og komme videre med i den rigtige retning. Og igen, her er endnu et eksempel. Den her, der skal 10 til et kilo. Ja, jeg tror, vi har haft nok af de eksempler. Men stadig igen, vi skal forædle de forskellige ting her. Og igen, og komme videre. Det vigtigste for os, det er, at vi får skabt nogle arbejdspladser, og samfundet, de får en større del af den ressource, som de tildeler. Det er vigtighed. Og igen, jeg vil også mere samarbejde med hinanden. Vi skal større diskussion indbyrdes. Og igen, lad os komme ind og diskutere det hele tiden. Vi kan tage fiskeriloven og det hele. Den sidste, der var, igen, den skulle laves færdig med et knipseslag i 2011. Hvad skete der? Demonstration for alle fiskerne ude for kysten, og det hele kom ind hertil. Og den dag i dag, vi har ikke engang fået fiskeriloven ordentligt på plads. Det er på tide, det er vigtigste erhverv, vi er i. Det er vel også jeres ansvar. Knud Christiansen, kort kommentar. Jo, altså, det der er også utrolig vigtigt her i landet, det er, at vi har et kæmpe farvand, som vi slet ikke har, eller næsten ved intet om, hvad det er. Så det første må det være, at i samarbejde med Bingopteri og de andre fiskere og fangere, vi skal undersøge, altså, hvad det er omkring biomassen af torsk. Og vi har for eksempel Østgrønland, som vi slet ikke udnytter af ressourcerne endnu. Island gør det, og samme farvand. Altså, vi deler jo farvand mellem Grønland og Island. Så med hensyn til Østgrønland og nordpå, der ved vi, at nu er der forsøgsfiskeri omkring rejer, og der er kommet nye torsk ind i fjordene. Så vi prøver kun de små steder. Altså, vi udnytter ikke de store farvand, vi har, så det skal vi få undersøgt. Og samtidig der skal vi lave et langsigtet plan omkring samlet, hvad vi kan gøre omkring fiskeriet. Altså, en ting er klart, der skal være reformer omkring fiskeriet. Vi vender tilbage til den langsigtede plan lidt senere, fordi det, der var pænt der nu, det var, at du fik skiftet til det emne, jeg var på vej til, nemlig de nye fiskearter. Henrik Leth, nye fiskearter, er det et potentiale, som du ser, der kan komme her i landet? Ja, altså det er klart, at vi skal have undersøgt eller lavet nogle flere forsøgsfiskerier og noget mere forskning. Og selvfølgelig skal vi prøve at udnytte alt, hvad der er. Jeg tror ikke, altså jeg er bange for, at man har sådan en eller anden idé om, vi kan dreje på 4 håndtag, og så er landets økonomi reddet. Det er der ikke. Vi har jo været der hver gang, der er kommet noget nyt. Da makrellen kom der, så var vi ude at fiske det. Da silden kom her i sommer, var vi ude at fiske det. Og vi har været i gang. Så der er nogle muligheder, nogle steder, de skal undersøges. Det, jeg tror, der er utrolig vigtigt, det er, at man ikke får, kan man sige, får sat en hel masse i gang, som så dør. Så hellere få lavet noget, hvor vi går ud og laver noget forsøgsfiskeri. Kan det betale sig? Og det skal være i samarbejde med Naturinstituttet og forskerne. Og der tror jeg, det er utrolig vigtigt, at man politisk signalerer, at nu må der lægges om i forskningen på Naturinstituttet. Vi bruger utrolig mange penge på sæler og hvaler og rensdyr og andre hyggelige ting, for at sige det på den måde, men alt for lidt penge på det, som rent faktisk er kommercielt interessant.
Så der skal vi altså have kanaliseret flere penge over i forskningen og analyserne af de arter, som kan give nogle penge til landet. Ikke kun de arter, som man kan sige, det er spændende at gå og snakke om i IWC og alle mulige andre steder. Så der vil jeg sige, at der har vi virkelig nogle muligheder for at samarbejde om nogle ting. Så noget mere forskning. I får ordet lige om lidt, fordi jeg har lige et par facts, jeg skal have smidt på bordet her, fordi vi har også talt med Naturinstituttet om det her. Og de fortæller os, ja, det er ganske rigtigt. De finder sådan cirka mellem 120 og 150 arter hvert år, når de er ude og lave deres forsøgsfiskerier. Men hovedparten af de her arter er i meget, meget små mængder. Det er måske 7-10 arter, der er i lidt større mængder, som det vil kunne betale sig at udnytte kommercielt. Så det ser ikke ud til, at der er de der store, kæmpe puljer, men der er nogle fisk derude, som vi kan gå efter. Måns Kleis, du havde markeret mere forskning, mere målrettet eftersøgning efter de her fisk derude. Hvad siger du til det? Jamen, det er også det, vi siger, at vi skal have en nytænkning, i stedet for at køre rundt i en ring. Vi har 40.000 km kyst, både på østkysten og så her på kysten. Vi har mange fjorde, som ikke er udforsket endnu, inden for torsk, rejer og hættefisk blandt andet, og andre fiskearter, som vi kan producere her. Men det er vigtigt for os, at vi afsætter nogle penge til Bingolfstedter, så vi kan få afklaret den del af det fjord, som vi stadigvæk ikke har brugt indtil nu. Derfor er det vigtigt, at vi afsætter nogle penge til forsøgsfiskeri, så vi får det afklaret. Man har kunnet fundet rejer op ved Middelvildebugten. Jeg ved også, der er nogle rejer deroppe, og hellefisk op omkring Thule-distriktet. Vi har forskellige fiskeretter på østkysten. Det er bare med at udnytte dem på en måde, så de kan betale sig og afholde udgifter så lavt som muligt, så vi kan få flere personer i arbejde, så at pengene løber rundt i samfundet. Hvad du helt konkret gør? Jamen så, for det første afsætte flere penge til Bingolfstedter og flere penge til forsøgsfiskeri, og lempe forsøgsfiskeri, således at det på længere sigt kan betale sig at fiske de forskellige fiskearter i samarbejde med Grønlands Arbejdsgiverforening, KNBK og implicerede parter, og ikke mindst Dansk Tænkning. Så det er der, vi skal sætte ind. Jeg tror, Michael Rosing får lov til en kommentar. Det et stykke tid siden. Prøv lige at tænke tilbage til sidste gang, vi ligesom fandt en ny ressource. Det var krabberne. Hvad skete der dengang? Det, der skete, det var, at man fandt ud af, at man kunne tjene penge på de her krabber. Så begyndte man at fiske krabber, så fiskede med flere krabber, så fiskede med flere krabber. Der kom nye fartøjer til hele tiden. De rækkede om fra torskefiskeri til krabbefiskeri. Fiskeriet gik op, og så kollapsede det. Og nu har vi kun et meget lille krabbefiskeri. Så det siger noget om, at det er i lige så høj grad vigtigt at passe på de fiskerier, vi har, i stedet for hele tiden at tro, at vi kan lukke hul ved at finde nogle nye. Det er ligesom den ene ting. Den anden ting er, at vi skal også huske på, hvordan er det, vi giver folk, incitamenter til at gå ud og finde nye arter. Det gør vi jo sådan set ikke. Fordi hvis man ser på f.eks. krabbefiskeriet igen, det der skete, det var flere og flere, de fandt ud af, der er pengekrabber, lad os alle sammen række om til krabber. De folk, som startede krabbefiskeriet og ligesom satte tingene i gang der, de blev overrendt af alle deres kolleger. Så hvis man nu tænkte det ind i fiskeriloven og siger, jamen hvis der nu er nogen, der finder en ny ressource, så må de alt andet lige ligesom have, om ikke eneret på den, så i hvert fald præferentielt. De skal komme først i rækken i nogle år, så det ligesom er en gulerod for at gå ud og finde nye arter. Det kunne være sådan et helt konkret forslag til, hvordan man ligesom kunne skubbe den der ting i gang. Juliane Henningsen? Ja. Vi mener, at vi skal holde op med at tale om de 200 arter, som kommer op hver valgkamp. Vi mener, at vi skal lave et innovationscenter, og gerne op i Nordgrønland, hvor der er ressourcer, hvor der er viden om fiskearter. Vi vil gerne sætte politiske rammer for, at vi styrker Bingolfstedter. Det kan jeg høre, at der er enighed om. Det vil vi rigtig gerne. Vi vil gerne have, at fiskerne og fangerne samt Bingolfstedter samarbejder i langt højere grad i dag. Jeg mener, at der er et problem der, som vi skal have diskuteret, at der ikke er en dialog, som skaber den konsensus, der bør være inden for det her. Og så vil jeg lige kommentere på det, Kim Kielsen siger om landingspligten og den forarbejdning og forædling, han så gerne vil have. Jeg synes, det er forbi forædlingen, så den stopper vi lige her. Kim Kielsen, du har i et stykke tid gerne vil sige noget. Ja. Du kommer jo med en sidebemærkning, at samfundsressourcer, det er jo vores ansvar det hele. Det er vores allesammens ansvar at få størst del af kagen ud af det. Så med hensyn til det med nye arter og altså nu, hvordan og hvorledes vi skal lave det forskellige forskning, selvfølgelig er vi da alle sammen enige i, at vi skal undersøge, hvad er det for nogle arter, vi har heroppe. Der er kæmpe havområde, kæmpe stor potentiale. Hvorfor har vi gjort det for længst, Kim Kielsen?
Der er jo nok spørgsmål af, fordi man har kigget for meget på de enkelte arter, vi går og fisker på direkte, at vi bare fortsætter med at fiske på den og den og den art hele tiden. Men alligevel, hvis du kigger på hele vores fiskeri, alle de arter, vi fisker på, vi fisker cirka 200.000 tons af de arter, vi har her. Vores sideland, Island, der er et havområde, der er meget mindre, de fisker 1,7 millioner tons. Og vores kære naboer også i Nordatlanten, de andre færingerne, det er 500.000 ton. Ja, det er der så nogle biologiske forklaringer på, ja, Kim havområder, Kielsen. men stadig igen, der er havområder, der er ikke skel, der er ikke net op imellem landene og det hele. De kan svømme over det hele, og det er også derfor, vi får nye arter ind, og det er også derfor, at der er mulighed for, at Henrik Let og company og de forskellige kan komme ind og få lavet noget ny forsøgsfiskeri. Men det er jo sådan noget, vi skal bakke op om, og alle de forskellige tråler, vi har rundt omkring på kysten, de skal komme Kim Kielsen, du har fyldt mange huller i landsbudgettet med de her nye arter. Det bliver altså ikke i overmorgen, vi får dem. Det er noget langsigtet noget. Har du ikke været ude og love vælgerne lidt vel meget med de her nye arter? Nej, det har jeg ikke. Fordi det er jo et skridt i den rigtige retning, vi skal. Men det er jo ikke i næste år, eller næste år igen, at vi får fyldt landskassen med nye arter. Har jeg sagt direkte, at det er i morgen, jeg skal have fyldt landskassen? Du har i hvert fald fortalt vælgerne, at det her det vil betale for både det ene og det andet og det tredje. Jeg har sagt direkte sådan, at det er en mulighed for, at vi skal gå ind og kigge på den pengestrømsanalyse, vi gerne vil have i gang. Men vi er enige om, det kommer til at tage nogle år, det her. Det her, der er en valgperiode, vi kan gå i gang med, og det hele. Om det tager 1 år, om det tager 2 år, om det tager 3 år. Hver gang vi får ekstra kroner i landskassen, jo bedre bliver landskassens budget så. Det tror jeg, vi er enige om. Henrik Let. Jeg vil bare sige, at det er rigtigt, at de kunne lave noget mere forsøgsfiskeri. Jeg vil bare sige, at rammerne er ikke til stede. At vi har en kvotetabel, der for alle andre arter end dem, vi nævner, og siger, at det er den traditionelle, og så siger man, at de skal fiske på noget andet. Ja, men når jeg spørger om at få lov at fiske på noget andet, så siger de nej. Så derfor er man altså nødt til at skabe nogle rammer, der giver mulighed for at komme ud og lave de forsøgsfiskeri. Vi har gjort meget gennem årene på, blandt andet med de her riste, der fjerner bifangster. Og det burde jo give et eller andet resultat. Men vi får ikke lov til at lave de forsøgsfiskerier, og det har jo også været den nuværende regering, der lige så tit har sagt nej i år også. Så jeg mener, det er jo ikke sådan, at der har været tonsvis af muligheder for at lave de her ting. Vi spurgte om rødfisk for nylig, og det sagde man, nej, det skal I ikke. Mogens Kleisten, kort kommentar, og så får du faktisk til sidste ord i den her runde. Nu har jeg selv fisket både på østkysten og på vestkysten. Der vi vil fra partierne nok gerne lave en langsigtet fiskeripolitik, således at de aktører, der er, kan investere i nogle travler og mange millioner, således at penge i sidste ende kommer tilbage og lande til gode. Blandt andet ved for eksempel de, som Henrik nævnte, forsøgsfiskeri efter rødfisk og andre fiskearter, vi har rundt omkring. Vi skal bare lige huske på, vi har mange fjorde, vi har en lang kyst på 40.000 kilometer, som er uforsket. Derfor er det vigtigt, at vi afsætter penge til forskning og inden for Naturinstitut Bingum til det. Og det er det, vi sætter på at lave en langsigtet politik på 20-30 år fra nu af, og ikke kun det her valgperiode langsigtet. Det er det, vi mangler. Ja, fordi vi har også talt med Økonomisk Råd om det her, hvad vi sådan overordnet kan hente ekstra af fiskeriet, og det vi får at vide af Torben M. Andersen, det kommer her, det han groft sagt siger, det er, jo, der er penge at hente, men så er der altså heller ikke flere. Klippet, det kommer lige her. Ja, jeg ser, at der er et vækstpotentiale, men igen, hvis vi diskuterer det store spørgsmål om at få en markant ændring, hvor der kommer en proces hen imod en selvbærende økonomi, så med de udsigter, hvad vi hører omkring den biologiske vurdering af det her, så er det ikke realistisk, at det kan blive trukket af fiskeriet. Fiskeriet kan bidrage med noget mere, og det er en væsentlig diskussion, men det er ikke tilstrækkeligt til i samme størrelsesorden, som hvis man kan få noget i gang på mineområdet. Så Knud Christiansen, vi kan hente lidt mere, men så er det heller ikke vildere, hvis vi skal oversætte det til lidt mere almindeligt dansk, det han sagde. Hvad siger du til det? Vi mener fra det synes, at fiskeriet kan bidrage meget mere, end vi gør i dag, altså med hensyn til økonomien. Så det vi snakkede om tidligere, det er, jeg tror, det er det indhold, der skal til, for at vi langsigtet kan planlægge og være i dialog med fiskerne. Men velfærd og fiskeri, det koster også, så vi fra det synes siger, at landskassen, den skal også være med til
at opprioritere fiskeriet, fartøjs, altså det er sådan nogle ting, vi samlet skal skabe rammer omkring i lovgivningen. Altså, nu ved jeg ikke, om vi har afsluttet omkring nye arter. Det vi kan måske konkret kan undersøge lidt mere omkring, det er tunfisken, som meget nyt, som kom som biprodukt eller bifangst. Det kan være et meget... Så der er i hvert fald en art, vi kan tage fat på. Ja. Og jeg er sikker på, at vi når lige Michael Rosing, og så slutter vi den her omgang. Ja, vi mener helt klart, at fiskeriet er stort set udnyttet så meget, som det kan med det kommercielle fiskeri. Den mulighed, vi har tilbage, det er rent faktisk lystfiskeriet. Det ved jeg godt, at det er måske ikke lige det rette forum, det her, men for eksempel så har de grønlandske fjelder, de har et potentiale for en omsætning på 3 millioner kroner om året. Det tror jeg, vi tager en anden gang. Det er altså vejen frem, hvis man skal have flere penge ud af det fisk, vi har. Og så på dispensation, meget kort Kim Kielsen og meget kort Julian Henning. Men stadigvæk nu her igen de forskellige arter, vi skal ind og kigge, hvor meget mere kan vi hive op af vandet? Fordi igen, 200.000 tons, mens vores naboland der er sådan. Vi ligger op og ned af hinanden. Der er ikke engang 2, 3, 4, 5, 600 sømil lige over til nabolandet. Julian Henningsen. Altså jeg vil gerne sige, at vi tror også på, at vi kan hente flere penge, men vi skal diskutere, hvor mange penge i afgifter skal vi hente fra fiskeriet. Nu så vi, at man ville hente 140 millioner kroner i afgifter. Vi ved ikke, om det er reelt, og vi ved ikke, om det er realistisk. Så vi mener, at vi skal diskutere nogle forskellige ting. Vi skal diskutere kvoter, indhandlingssteder, tilskudsordninger samlet. Vi kan ikke diskutere det her ud fra nogle tal, som de finder på, så vi skal være bedre til at diskutere de her forhold med erhvervet. Og det blev det sidste i den her runde. Henrik Leth, du skal have tak, fordi du kom med nogle input her til debatten. Jeg tror, det levede lidt op, og dermed slutter vi runden om de nye arter og forædlingen. Og så skal vi vende os mod et andet emne, det måske mest følelsesladede emne i grønlandsk fiskeripolitik, nemlig hellefisken. Og til at hjælpe os med det har vi også fået Petrus Biilmann, direktør fra KNAPK, på besøg. Men når vi kigger på hellefisken, så skal vi jo huske på, at det er ved siden af rejerne den mest betydningsfulde art, som vi fisker på lige for tiden. Det er hver 4. krone, vi tjener her i landet, der kommer fra hellefisken alene. Det er altså ikke småting, vi leger med her. Og der lavede man jo om på noget her i september måned. Man ændrede forvaltningsområderne oppe i Diskobugten blandt andet. Og hvis vi kigger på det her, der indførte man en såkaldt frifiskerizone, og det betyder, at uden for de her streger, og så også ind i Isfjorden, der må man fiske frit. Og det samme, det gjorde man op ved Uummannaq. Der er der kvoter ind i fjorden, og her udenfor, der må man fiske frit, uden begrænsninger, uden kvoter. Og også op ved Ubernavik, der ser det lidt anderledes ud, der har man lagt de frifiskezoner syd og nord for byen der. Så de områder, der må man fiske frit. Og Petrus Biilmann, frit fiskeri, masser af fisk, det skulle man jo tro var lige noget, I gik ind for. Men alligevel er I meget bekymret over det her. Hvad er det, der gør jer bekymret over for det her frie fiskeri? Ja, det er altså samtidig med, at man laver en TRC på hellefiskenkvote. TRC, det er den samlede kvote. Ja, det er den samlede kvote. Og vi har 3 forvaltningsområder. Samtidig med et TRC i samme område og et frit fiskeri nøjagtigt samme område. Det mener vi ikke er på sin plads. Altså, vi skal jo tænke på, at fiskeri det skal være bæredygtigt hele vejen igennem. Vi skal sikre, at der er fisk stadigvæk til næste generation og næste igen. Så i KNAPK, der siger vi, at det kan ikke passe, at man både har et TRC og et frit fiskeri i samme område på altså et område, som er i forhold til TRC's biomasse ikke svarer til de tilladte mængder. Ja. Knud Christiansen, er det slut. I stemte for det her forslag med det frie fiskeri. Hvad synes I, der var godt ved det her forslag? Jo, for det første, det er rigtigt, vi var med til at få det her op at køre.
For det første, altså vi kunne se, at det der streg, det ligger helt ude. Og det betyder også, at for eksempel i Nordgrønland, hvor jeg kommer fra, der er det nærmest utilgængelige nu for joller. Så hvad så pointen med det? Er beskyttet i sig selv. Men den ordning, vi snakker om nu, det er ikke et langvarigt ordning. Vi mener fra det sødt, at vi skal reformere omkring fiskeriet, og netop omkring hellefisken. Der er det jo, som du også tilkendegav, at det ligger som nummer 2 i vores eksport. Så det betyder, at hellefisken er næsten alle vejen i vores kyst, og den skal vi også udnytte meget mere efter vores optik. Så nu har vi lige her i foråret fundet et nyt hellefiskbank op ved Ubernøvik, nord for Ubernøvik, og det betyder også, at også samtidig i Melvillebugten. Ja, men lad os lige holde fast ved det, i det frie fiskeri lidt. Så Kim Kielsen. Der er stadigvæk plads til udnyttelse af ressourcen der. Kim Kielsen, din egen partikollega, der var her lige før, Finn Carlsen, sagde her i debatten, at han var lidt for og lidt mod. Dernede i Diskobugten var han lidt bekymret for det her frie fiskeri. Også mens han sad som naalakkersuisoq for fiskeri, var han egentlig mest imod det her. Kan du ikke lige forklare os, hvad er Siumuts officielle linje på det her frie fiskeri? Er I for eller imod? Hvad går I til valg på? Vi skal fiske bæredygtigt. Det går vi til valg på. Jamen, frit fiskeri eller ej? Der er nogle steder, områder, hvor du kan gå ind og kigge på, hvordan og hvorledes fiskeriet kan blive foretaget mere. Men fortsætter det frie fiskeri? Må lige tale færdigt. Ja. Vi har cirka en fiskeflåde med et vis antal kuttere og joller. Størstedelen af dem, det er joller med håndkraft, der hiver fisk op af vandet. Håndkraft. Ja. Fra en kystlinje ud til 370 km ude med håndkraft og hive liner op. Og der har vi så delt havområdet op. Her der blev det så foreslået, at der blev en, der lige tegnede en streg, gør sådan, her må I fiske, og her må I ikke fiske. Grænserne, hvordan og hvorledes, hvor vi udnytter de forskellige enkelte fiskerier helt, de enkelte ud for måske Ilulissat, uden for Sakak, uden for Njarunat og ud, de fylder sådan, hvis du tager hele gulvet herinde og så op. Hvad med resten? Hvordan kan vi anvende og så finde ud af, hvor mange ressourcer kan vi hive op for det område? Jeg tror egentlig, jeg stillede et meget simpelt spørgsmål. Det kan egentlig besvares med ja eller nej. Vil Siumut fortsat holde fast i de her frifiskezoner, som vi så lige før, eller vil I afskaffe dem efter et valg? Vi holder fast i den zone, der er blevet lavet nu, men det skal være fiskes bæredygtigt. Og igen, hvordan og hvorledes de forskellige ressourcer, mængdemæssigt og det hele, det skal være bæredygtigt det hele. Juliane Henningsen, hvorfor skal fiskerne ikke have lov til at fiske? De vil jo gerne fiske. Hvorfor skal vi begrænse dem ved ikke at give det her frifiskeri? Altså risikoen ved frit fiskeri, det er, at vi får en negativ omtale i verdensmarkedet, og det er en risiko, som naalakkersuisut har løbet. Den kortvarige lykke kan faktisk ende med, at erhvervet bliver i fare. Jeg mener, at man skal lægge vægt på, at i den her proces, der var der 9 høringsparter, der sagde, at det her det kan skade erhvervet. Derfor så skal vi mødes om det her og sige, at vi lige nu har nogle sager deroppe i Diskobugten, hvor der bliver fisket ulovligt, og det kan vi ikke have. Vi kan ikke have, at fiskeriet bliver kontrolleret, og vi kan kontrollere, hvor der bliver fisket, og hvilke indhandling der er på det. Men nu er det jo langt fra alle fiskere, der er imod det her forslag. Hellefiskeorganisationen op i Ilulissat, SQAPK, bliver desværre nødt til at udtale det på dansk. De synes faktisk, det er en god idé. Lad os lige se, hvad de siger til det her. Aadisarsinnaanera aadisartup kipisaqattaarpallaangittum inuutissarsiornaat ingerlasinnaanera tassan periarfissinneqarpu taanna pitersimangittuuppat massakkut assarsuutingeriartuun qoortarsuutunuani umiatiaqqa pisassaa nungorornikupput kisianni suli umiatiaqqat aadisarput tassan titarnilineru avataan taamaalun takuneqarsinnaareerpoq qaammatin уллуини таллиманисиуллерни таамааллаи инуутиссарсиорниингерланнагу qaammatip sinnera tamaat amerlasuun suli inuutissarsiorfuineqar tas pittaaqutaaquyanaqutaat. Ja, Michael Rosing, bør vi ikke også lytte til de her fiskere? Det er trods alt dem, der er tættest på. Det er dem,
der står med fingrene ned i suppedasen. Det er dem, der kæmper hver dag for at få tingene til at hænge sammen. Bør vi ikke lytte til de her stemmer og sige, det her, det er faktisk en god idé? Jo, og det er også deres børn og deres børnebørn, der skal have fisk og fisk senere hen. Altså, som fiskeriforvaltning betragtet, så er det her simpelthen det mest fjollede, jeg nogensinde har set. Det svarer til, det er jo en bestand, hele Diskebugten er en bestand. Det svarer til, at du har et badekar. Så siger du, okay, i den her ende af badekar, der må du kun tage en liter om dagen. Herover må du tage, hvad du vil. Men som Kim Kielsen siger, det er jo små joller, det er folk, der hiver dem op med hænderne. Er det virkelig så problematisk, som du siger? Ja, det er så problematisk. Det svarer til, at du simpelthen siger, jamen i den her ende, der kan du bare fiske alt, hvad du vil. Så forsvinder fiskene. Hele ideen med en kvote, det er at begrænse fiskeriet. Og det her, det giver frit fiskeri. Hvis ikke vi begrænser fiskeriet, så forsvinder fisken, og så er der ikke nogen, der tjener penge. Mogens Kleist, frit fiskeri, det må vel egentlig være noget, I går ind for? Både for og imod, fordi vi har stadigvæk 40.000 kvadratkilometer kyst, både på østkysten og her på vestkysten. Men stadigvæk, at man laver sådan en beslutning og laver en olympisk fiskeri, det er ligesom at tisse i kulde, hvor det varmer lidt, og så bliver det koldt på længere sigt. Det vi skal undgå, det er de ting, der sker lige her nu. Vi skal gøre det i samarbejde med KNPK og at implicere parter, der får det her område, fordi vi også har en næste generation, som også skal fiske. Men ikke desto mindre stemte de jo for det her forslag, da det var oppe i Inatsisartut her i foråret. Ja, altså, der var jo en periode, hvor fiskerne råbte, vi skal have løbende fiskeri i gang. Men det vi skal nu, det er, at vi skal lave en langsigtet plan med implicerede parter, således at fiskeriet på længere sigt kan være kørende hele tiden. Jamen, hvorfor gik I så med til den der kortsigtede løsning her i foråret, når der skal laves en langsigtet plan? Jamen, det var simpelthen fordi, at de fiskere, der var der, havde ikke mulighed for at hvad skal man sige, fiske på baggrund af de oplysninger, man havde fået fra Fiskeridirektoratet. I og med, at man laver det, så skader man selvfølgelig fiskeriet på kortere sigt, men det, man skal på længere sigt, det er, at vi skal lave en langsigtig plan. Så det, du siger i virkeligheden, det er, altså i hvert fald på et eller andet tidspunkt, så er I med på at afskaffe de her frifiskezoner? Ja, altså, men stadigvæk har vi, det er et lille område, hvor man fisker, hvor der er mange fiskere, ikke også? Men der er stadigvæk andre områder, som ligger udenfor. Ja. Yes. Petrus Billmann, vi har markeret. Jeg håber, at det er sidste år, altså første gang og så sidste gang, at man laver et frit fiskeri i et TRC-belagt område. Vi vil gerne sikre, at det ikke sker som i foråret, at Schweiz lige pludselig satte et rødt mærke på hellefisk fra Grønland og påstod, at der var rovfiskeri op ved Ubelmavik. Det passede jo ikke, og det kom vi straks med i fra KNPK og skrev til WWF og bad dem om at orientere deres søsterorganisation i Schweiz om, at der altså ikke er. Men på baggrund af det, er det så fra vores side meget klart hensynning til, at man skal passe meget på med, hvad man tillader af frit fiskeri eller TRC-belagte. Derfor så vil jeg opfordre alle politikerne om, at næste gang de giver penge til for eksempel Naturinstituttet, at de så hjælper dem med at få en bedre undersøgelse af vores havområde. Og kun derved kan vi få nogle rigtige tal. KNPK har jo for 3 år siden foreslået, at man havde nogle højere kvoter i de 3 forvaltningsområder. Vi foreslog jo, at der skulle være 10.000 tons til hver område. Altså, så havde man ikke behøvet at lægge nogle ekstra kvoter hver eneste år. Så havde de måske fisket stille og roligt og ikke lavet det olympisk fiskeri, som det gør nu. Juliane Henningsen, og så bliver det Kim Kielsen i gang. Ja, vi vil faktisk gerne foreslå, at vi laver individuelle kvoter for jollefiskerne, som ikke skal være omsættelige. Men jeg mener stadigvæk, at den her proces har været så dårlig, at man bliver nødt til at sige fra de partier, der har indført det, at det var en rigtig dårlig beslutning, som Finn Carlsen siger. Risikoen for, at eksporten på hellefisk kan blive skadet, er reelt,
derfor så skal vi revurdere det her efter valget, fordi det her, det skaber uro, og det skaber utryghed for erhvervet. Så det synes jeg, det er det vigtigste og det første, vi skal gøre efter valget. Så hvis I kommer til, så forsvinder det frie fiskeri. Kim Kielsen? Ja, nu skal vi jo ikke hele tiden lave noget om hele tiden. Vi skal lære vores fejl. Der er jeg enig med Petrus i, hvordan det bliver. Jeg håber, det bliver første og sidste gang, det her, at der er nogen, der kommer ind og tegner i et kort, bare og gør sådan. Men du stemte jo for det, Kim Kielsen. Ved du hvad, jeg kan desværre ikke stemme. Det er fejlen. Nej. Men, og jeg sad i naalakkersuisut, og vi sagde nej. Og det var Inatsisartut, der tog den beslutning. Sådan er forholdene der. Så vi skal bare gøre, hvad Inatsisartut flertal i Inatsisartut har taget den beslutning. Naalakkersuisut gik direkte og sagde sådan, som Finn Carlsen sagde, ved du hvad, det er inden for vores område, du gør det her forskellige ting, der forslag, de kom frem og tilbage. Den kørte frem og tilbage. Den diskussion kan vi tage et andet sted, men her, jeg er fuldstændig enig med Petrus, han siger, det er første og sidste gang, det skal ske sådan her. Og hvordan og hvorledes vi skal forordne det efterfølgende, lad os komme i gang med at kigge fremad, og så få de bedre forhold igen. Så et klokkeklart løfte fra Siumut om, at det her, det sker ikke igen fremover. Inddrager I parterne, tænker langsigtet og diskuterer med erhvervet, hvordan man skal gribe tingene an. Er det rigtigt forstået? Her, det skal forstås sådan. Direkte parterne skal ind over det hele. Og igen, langsigtet mål, det er det vigtigste af alt. For det igen, som de forskellige også har sagt, det nytter ikke, at vi kun tænker sådan. Vores børn, som han nævner også, de skal også have mulighed for at fiske og det andet. Men hele tiden, du skal ind og overveje. Og som Petrus også siger, vi skal have større forskning ind på det område. Fordi der er ukendte ressourcer her i det her land, som ikke bliver brugt nok. Og igen, som Juliane også går ind og siger, at ude i verden, de kigger med onde øjne på os, når vi laver et eller andet. Der vil jeg så sige den anden vej. Det er fordi ukendskab til, hvor stort land det er, den er for lille rundt omkring i verden. Vi skal også vise, hvor stort vores land er. Jeg tror, vi er ved at komme lidt på et tidsspor, og Michael Rosing er ved at få ondt i armen. Jeg vil godt lige have lov til at kommentere på den der, fordi det er fuldstændig rigtigt, at vi har meget, meget store fiskeområder. Vi har et meget stort hav. Det, man kan se i Diskebugten, det er, at gennemsnitsstørrelsen på hellefisken, der bliver indhandlet, den er gået ned med 10 cm over 10 år. Uanset hvad vi har af havområder, uanset at der måske er steder, hvor man ikke kan fiske osv., hvis fisken bliver mindre, så fanger vi for mange. Det er så simpelt. Altså, jeg har læst på universitetet for fiskeribiolog meget længe, og jeg kan en hel masse sjove formler. Hvis fisken bliver mindre, så er det fordi, vi fanger for mange, og det er det, der er sket. Det er det, der er sket over de sidste 10 år, og det må stands nu. Ja, altså, i forlængelse af Michael, så vi skal også huske på, at lige nu, der fisker i Diskebugten efter hellefisk i helt nye andre steder, hvor der er større hellefisk og mere større. Så det er netop det, vi altid har snakket om i Atassut, at det, der er vigtigt, det er, at det vigtigste er, at fiskerne skal fiske, og hvordan vi tjener mest muligt og får størst udbytte for samfundet. Og derfor er det utrolig vigtigt, at vi laver et langsigtet handlingsplan i samråd med de organisationer, der er. Og meget vigtigt, at med hensyn til forskningen, det skal følge med. Det betyder også, at med hensyn til økonomi, der skal vi højne det økonomiske ramme for forskningen. Og med hensyn til fartøjerne, der skal vi også gøre noget ved omkring. Vi har rigtig gamle fartøjer, gennemsnit omkring 25-30 år, og det er det samme med Island. Knud Christian, så bliver jeg lige nødt til at sige, at det er jo ikke nye problemer, noget af det, du ramser op her. Hvorfor har vi ikke gjort noget ved det her for mange år siden? Ja, altså netop fordi vi ikke har siddet sammen og sagt, nu laver vi et bredt forlig omkring fiskeri, nu er vi enige, og ikke kun på, der var i 4 år. For eksempel netop de streger, vi snakker om nu, det er ikke et langvarigt løsning. Det vi ønsker fra Atassut, det er et langvarigt bredt forlig omkring fiskeri, så vi også på den måde undgår, at der ikke mere fisk til vores efterkommere. Så de ting, vi snakker om nu, de hænger helt sammen, og det betyder også, at hvis vi skal udnytte hellefisken meget mere, så betyder det også mere forskning, mere økonomi til Bingotelefik og alle dem. Og så fartøjer. Og det betyder også, at vi først skal også punge ud først.
Så velfærd og fiskeri, det koster. Der skal investeres i fiskeriet. Yes. Vi skal lidt videre. Fordi hvis vi snakker bæredygtighed, så hænger det sammen med den her såkaldte MSC-mærkning. Det er den mærkning, man sætter på at fisken er fanget bæredygtigt. Petrus Biilmann, man arbejder på at få MSC-mærket hellefisken. Kan du ikke lige forklare os, hvorfor er det så vigtigt at få det her stempel på? Det sætter trods alt en hel masse begrænsninger på fiskeriet. Det er meget vigtigt, at vi får nogle MSC-mærkninger på hellefisk. Altså, hvis Grønland opnår MSC-mærkning på hellefisk, så er Grønland den første i verden på kystnære område, der får MSC-mærkning på hellefisk. Og det er det, vi kører på. Og det er jo vigtigt med MSC-mærkning, at for eksempel supermarkedskæder meget går efter, om det er mærket med bæredygtighedsprincip. Og det kæmper vi også med i KNPK for at opnå. Det er jo ikke alene prisfastsættelser, der er i det. Det er jo det drejer sig om markedet og bæredygtighed og stabile priser. Det har ikke noget med, at så snart man opnår MSC-mærkning, at priserne stiger. Nej, til gengæld så er det stabile, og det er det, vi gerne vil opnå med MSC-mærkning. Mogens Kleist, MSC-mærkning, er det noget, vi skal gå målrettet efter også, når det gælder hellefisken? Jamen, det er vigtigt. Men det er også vigtigt, at vi også laver en forskning, som vi tidligere har sagt. Vi har et kæmpe område, som er uforsket. Og ved at tilføre flere penge, eller flere midler til trafik, så kan vi få afklaret, hvor stort vores hellefiskebestand er i Grønland. Men det kan jo betyde, at vi i en periode i hvert fald bliver nødt til at begrænse fiskeriet yderligere i forhold til, hvad det er nu. Er I klar til at gøre det? Ja, altså det er vi klar til. Men vi skal stadigvæk også tænke på, at det kæmpe område, som ikke er uforsket, det er også dem, vi skal forske i. Så det er, at vi på længere sigt kan se, hvor stort er bestanden. Det har vi ingen reelt papir på lige nu. Det er derfor, det er vigtigt, at vi laver forskning inden for det område. Så det er, at vi på længere sigt kan lave en forsvarligt fiskeri, bæredygtig fiskeri med de der MSC-mærker. Juliane Henningsen, MSC-mærkning netop kan jo betyde, at du bliver nødt til at tage op til fiskerne op i Avanar, hvor du selv kommer fra, og fortælle dem, nu er der færre hellefisk at gå efter. Er du parat til det? I forhold til de nye grænser, der nu bliver indført, så sagde Finn Carlsen jo, at den grænseændring kan betyde en negativ påvirkning for MSC-mærkning på hellefisken. Når det så er sagt, så synes jeg ikke, at MSC-mærkning skal være et politisk spørgsmål, fordi det er noget, erhvervslivet er gået sammen om at opnå, og det synes jeg ikke, vi skal diskutere politisk, fordi vi skal ikke skabe rammerne. Men det kommer jo an på, hvordan I for eksempel sætter kvoter osv. Det har jo en klar indflydelse på MSC-mærkningen. Er du klar til for eksempel, hvis det bliver nødvendigt, at sænke kvoten, den samlede kvote op i Avanar, fordi det er nødvendigt for, at vi får MSC-mærkningen? Er du parat til at fortælle fiskerne, at nu er der så mange, der må stoppe? Vi går ind for et bæredygtigt fiskeri. Vi går ind for, at parterne bliver enige om en bestemt TAC, at vi bliver enige om, at det er der, vi er, og vi ikke gradvist øger kvoten. Det tror jeg, vi har forstået, men er du parat til at fortælle fiskerne, at nu er der færre fisk at fange, hvis det er nødvendigt? Vi er klar til at fastholde vores bæredygtighedspolitik, også inden for fiskeriet. Så vi risikerer, at der bliver færre fisk til fiskerne op i Ilulissat blandt andet. Kim Kielsen, MSC-mærkning, er det også jeres politik? Bæredygtighed er vores politik. MSC-mærkning, forbruger- og indkøbspolitik. Ja. Også selvom det måske betyder, at vi må sige, så må vi begrænse fiskeriet lidt yderligere. Her igen, jeg tror, det er meget, meget vigtigt igen, at vi skal ind og diskutere, hvor stort område er det egentlig, man taler om. Jo, men altså for eksempel i Diskobugten, hvor der er mange fisker, der kan vi blive nødt til at begrænse yderligere. Der er du nødt til at kigge på igen, hvad siger bæredygtigheden her? Hvordan og hvorledes vi kan gå ind og ændre på Men vi var selv inde på, at fisken bliver mindre. Det er vel et tegn på, at vi har et problem. Ja. 10 cm og det hele, og det er rigtigt nok. Men vi skal også huske på, at inden for de sidste par år, der er selv de små kan begynde at blive indhandlet. Og det har jo så også været med til at trække tallene ned. Det er noget, som vi også skal huske på.
Men for mig at se, vi skal fiske bæredygtigt heroppe, og om vi skal sætte grænser, hvor den skal sættes og det hele. Lad os komme i gang og diskutere det med de forskellige parter, fordi det er fra lokalt sted til lokalt sted, fra region til region, der er helt anderledes. Fordi du kan tage fra Ilulissat og syd efter, hvor mange helfisk bliver der fanget? Du kan gå ind og tage Nuukfjorden her, der bliver fanget nogen. Meget smuk valgtal igen, men vi fik egentlig ikke svar på spørgsmålet. Michael Rosing, er du parat til at fortælle fiskerne, at der er nogen, der må stoppe? Ja, helt klart. MSC... Hvad skal de så lave i stedet for? Jeg må lige svare på den først. Altså MSC, det er jo sådan set bare en international organisation, som kigger os over skulderen og bekræfter, at det vi gør er bæredygtigt. Og hvis vi vil have en fremtid med fiskeri, så skal det være bæredygtigt. Så der er slet ikke noget at tabe. Det eneste vi kan, det er faktisk at vinde, fordi at MSC, det giver os det der stempel, så kan folk se ude i verden, at vi fisker bæredygtigt. Ja. Og hvis men det kan komme til at koste os. Det er vi vel enige om, at vi kan se det med rejerne lige nu, at vi er nødt til at sætte rejekvoten ned. Selvfølgelig koster det på den korte bane. Det kan ikke undgås. Men det kan koste os endnu mere på den lange bane, hvis vi ikke gør det. Og det er jo det, vi skal holde op mod. Fordi hvis ikke vi fisker bæredygtigt, så risikerer vi, at vi stille og roligt fisker mindre. En dag så er det væk. Så er der ikke noget fiskeri, og hvad skal vi så leve af? Nu Christiansen. Ja, nu er det ikke så et skræmmende scenarie, jeg kommer til at komme med, fordi altså, de oplysninger, vi får i hvert fald, det er helt det modsatte. Oppe i Nordpå, hvor jeg kommer fra, der er på den nye, igen, de sidste 10 år, flere hellefiskebanker. Og det bliver ved helt ind til Melvillebugten, op til Granmark. Og nu er det også på den nye redebanker. Og det betyder også, at så må det også være... Men vi bliver jo nødt til at overbevise MSC og det internationale samfund, at det er bæredygtigt. Vi kan jo ikke bare sige, at der er masser af fisk deroppe, og så får vi nok et MSC-stempel på. Fuldstændig, at der er helt med på altid beskytte, at det skal være på et bæredygtigt grundlag. Altid. Og det betyder også, når vi giver forskningen mere økonomiske rammer, for eksempel Pingotstedfik, det betyder også, at vi jo kommer til at udforske de steder, hvor vi slet ikke udnytter nu i dag. Det betyder også, på et bæredygtigt grundlag kan vi højne TAC'en. Det er vores idé. Så altså, vi kommer fra det sødt kommer ikke ud til at sige til fiskerne, at nu sænker vi kvoterne. Det tror vi ikke, fordi det er de helt modsatte oplysninger, vi får. Ja, jeg kan godt lide, at politikerne tænker i grunden det samme, som vi gør. Jeg vil foreslå dem, at de tænker på, i forbindelse med, at man har de forældede fartøjer i det kystnære område, at man i forbindelse med modernisering af de kystnære tænker på kombinationsfartøjer, kombinationslicenser og kombinationsfiskeri. Kun af den vej kan vi lade være med at angribe enkelte arter hele året, men skifter i løbet af kvartalerne hen af året til nogle andre artsfiskerier. Det er det, vi skal op i, og jeg støtter helt Julianes tanker omkring, at vi selvfølgelig skal have nogle individuelle kvoter. Vi kommer tilbage til de individuelle kvoter lige om et øjeblik, men lad os lige holde fast i de der kombinationskvoter, som I går ind for, og jeg vil bede jer om, at vi tager en meget hurtig runde omkring det her. Det er forholdsvis nemt, ja eller nej. Kombinationskvoter, er det en god idé, Mogens Claes? Ja, det synes jeg, men vi skal også tænke på, som Petrus kom ind på, vi skal også have ISU-ordningen på plads. Den har været meget lav i de sidste par år. Vi skal have de fartøjer, de gamle slidte fartøjer, de skal fornyes, så vi kan bruge dem til. Lad os lige et øjeblik holde fast i kombinationskvoterne. Kim Kielsen, kombinationskvoter, ja, nej? Før valgtallet nævnte du det her, så vil jeg lige gå ud og sige, fakta det er, EU har et udsmid på 500.000 tons. Det er dem, der kræver... Kombinationskvoter, ja eller nej? Det er dem, der kræver, at vi skal MSC-mærke også og det hele. Kombinationsfiskeri, enig med Petrus i, der er muligheder der. Men igen, hvor store skal fartøjerne være? Det skal kunne svare sig for dem og fiske året rundt, og de skal have fiskeri hele tiden. Godt. Jeg er ikke helt sikker på, hvad du mener, når du siger kombinationskvoter. Altså, at man ikke kun har kvote på en hellefisk, men at man kan fiske forskellige fisk fra den samme jolle. Er det ikke rigtigt forstået, Petrus Pilemand? Ja, det kan der ikke se noget problem i, så længe alle fiskeri er bæredygtigt. Knud Christiansen? Altså, vi fra det sødt er meget enige i Kønabikos udlægning omkring kombination. Det er netop det problem, vi også har i fiskeriet med hensyn til hellefisk, torsk, meget mere.
Men samtidig vil det også betyde fra det side, at vi samtidig også fornyer vores kutterflåde, som er utrolig nedslidt. Gennemsnit 25 år gamle. Det er det samme med Island. Så det betyder også, altså de fartøjer, nuværende fartøjer, det skal fornyes. I et øjeblik, fordi vi skal bare lige have Mogens Kleist med i den store koalition omkring... Nej, vi har... Det var mig. Det var dig, vi mangler for at få en bred enighed om kombinationskvoterne. Hvad siger du til det? Altså, vi er jo enige her, men jeg tror ikke, vi er enige i forhold til finansiering, fordi de har jo skæret i fiskerifinansieringspuljen, og det mener vi ikke er vejen frem. Men kombinationskvoterne er vi enige om. Se, Petrus Biilmann, det var jo faktisk et politisk resultat, vi her lynhurtigt opnåede, og efter valget så får vi indført kombinationskvoter. Det var jo altid noget, og dermed slutter vi runden om hellefiskene og går videre til den lidt mere anvendende fiskeripolitik. Ja, og så lad os vende os til det lidt mere overordnet, fordi som vi har været inde på et par gange, så er fiskeriet helt afgørende for det her land. Det er det, vi tjener alle vores penge på. Og hvis vi lige får en graf frem her, så kan vi se det endnu tydeligere. Det er alt i alt 88% af vores eksport, der er fiskeriet. Og her, den blå, det er rejerne, vi ser her. Det er næsten halvdelen. Så er der en fjerdedel, det er hellefisken, som vi lige var inde på. Så er der 15% lidt blandede arter. Og så hele resten af eksporten, det er 12%. Det er lidt forskellige småting, der ikke rigtig betyder noget i det store regnestykke. Så det er noget, vi sørger skal passe på det her, fordi hvis det her går galt, så er det vores velfærd, det kommer til at gå ud over, Petrus Biilmann. Og så var det, at vi nåede frem til kvoterne. Det her olympiske fiskeri, det er ikke jeres kop te, og vi hører gang på gang fiskerne også sige, 4 dages fiskeri i juli måned, så er det helt slut. Det er ikke til at holde ud. Hvad skal vi gøre i stedet for, Petrus Biilmann? Altså, vi mener, at vi skal have nogle individuelle kvoter på alle kvoterede fiskeri. Det er kun af den vej, vi kan styre fiskeriet og de mængder, der nu tildeles forskellige fartøjer eller joller. Altså det er meget vigtigt, at der laves nogle individuelle kvoter. Og det er årskvoter, vi taler om? Det er kvoter, ja. Så det vil sige, at hvis jeg med min jolle, så kan jeg selv bestemme, om jeg vil fiske de der 4 dage i juli og fiske det hele op, eller om jeg får delt over hele året. Det er sådan set op til mig selv. Det er det, jeres forslag grundlæggende det er i grunden det. Går ud på. Kim Kielsen, individuelle kvoter også til jollerne. Er det jeres kop te? Ja, det er så. Knud Christiansen? Ja, men det kommer også til at betyde, at vi netop skal gøre noget ved TSE, fordi netop som det er nu, der bliver det småt med kvoter, hvis det bliver overgået til individuelle. Så det betyder, at vi skal, som vi tidligere snakker om, at der kan være mere forskning. Vi skal udnytte de kyster, som vi slet ikke bruger nu, altså udnytter nu. Men det betyder jo så også, at fiskerne skal sejle et andet sted hen. Altså, det er jo ikke sådan helt lige til. Nej, men altså, nu snakker jeg generelt. Så det betyder, at ud fra et bæredygtighedsprincip, der kan vi også højne TSE. Så vi vil meget gerne diskutere omkring individuelle kvoter. Det er jo meget gerne med de andre. Rosing, individuelle kvoter relativt kort også? Jamen, der er ikke noget sted i verden, hvor olympisk fiskeri ikke har medført, at fiskebestanden er forsvundet. Men der er et problem mere, som ligesom skal adresseres i det her hellefiskeri, fordi det foregår i 3 forskellige områder. Jeg tror, vi er forbi det her, men nu holder vi... Problemet ligger i, at de individuelle kvoter skal hæftes på et bestemt område, som ikke kan fiske på alle områder. Det er der problemet ligger, og det giver nogle problemer. Vender vi lige tilbage til, men altså grundlæggende individuelle kvoter, Juliane Henningsen? Ja, vi er for individuelle kvoter, men vi siger også, at de ikke skal være omsættelige, fordi de skal høre til et erhverv, og de skal være med til at sikre arbejdspladser på land. Det er meget vigtigt for os. Så mangler vi dig. På individuelle kvoter, men vi skal også have gang i ISO-ordningen, så at de fartøjer, der er, kan udskiftes. Det gamle udstedte fartøjer kan udskiftes. Og ligesom Julian siger, det skal være uomsættet, det skal være en passionsnummer. Hvis man har en motorfejl, og man ikke fisker kvoten op, så kan man året efter ikke få den kvote, man normalt får. Det er derfor meget vigtigt, at de individuelle kvoter
fastsættes således, at man måske ikke har fisket en del af den kvote, man har, kan overgå året efter, således at vi kan få de faste kvoter. Så har vi i hvert fald allerede et halvt nyt fiskeripolitisk forlig på plads her med individuelle kvoter, men vi mangler lige et aspekt i det, fordi der er 2 her, der siger, at de skal ikke være omsættelige. Hvad siger I fra KNPK? Skal man kunne sælge sin kvote, hvis man synes, man har for lidt, eller skal den være bundet fast til en? Jeg er tilbøjelig til at sige dem ret i det, men hvis vi samtidig skal kunne regulere fiskeriet, så bør det være omsættelige. Altså, så tilpasser det jo sig til deres antal joller. Samtidig så med det, der vil vi sige, at jollefiskeriet med 6 meters joller, altså vi lever i et arktisk land, hvor der er koldt om vinteren. Vi vil foreslå, ligesom nordmænd og islændinge gør, det er op til 11 meter for de kystnære jollefiskere, og så kan de selv tilpasse deres kvoter, samtidig med de kombinationskvoter, vi snakker om. Kim Kielsen, omsætteligt, uomsætteligt. Den her gang må du godt svare lidt længere, fordi nu var du så pæn lige før og svare med et enkelt ord. Ja, jeg er fuldstændig enig med Petros i, hvordan og hvorledes vi skal gøre det. Der skal være mulighed for, at bådene skal være lidt større og det hele. Og man skal også kunne sælge kvoterne. Kvoterne, det kommer an på, du skal måske kunne sælge det ene sted næsten, du skal næsten sælge det. Det er tilbage igen, sådan så de kan dirigere det videre over til en ny fisker. De skal ikke kunne sælges mellem fiskerne indbyrdes sådan, for så er du lige pludselig sådan, at der er en, der måske har lige pludselig sidder på hele kvoten og det hele på et tidspunkt, så lad det gå den anden vej, og så kan det blive fordelt en gang til. Fordi der skal være mulighed for de unge til at komme ind i fiskeriet. Michael Rosing, omsætteligt, uomsætteligt. Hvad er demokraternes synspunkt? Ja, nej, og måske. Der er en tredje mulighed. Andre steder i verden, for eksempel i Alaska, Canada og andre steder, der har de noget, der hedder community quotas. Det eksisterer faktisk også på den danske vestkyst i et lille fiskersamfund. Og det fungerer faktisk ved, at kvoten ligesom tildeles til et andelsselskab. En form for andelsselskab, som så ligesom i fællesskab ejer kvoten. Men så er vi vel lidt tilbage i det olympiske fiskeri? Nej, for det er stadig en kvote jo. Men hvordan den bliver fisket, det afgør så af andelsselskabet, som for eksempel kan have en fiskefabrik som Iogratut, kan have deres egen kvote og nogle tilknyttede fiskere, som så fisker den kvote der, og som så ligesom med en andelsbolig kan sælge den tilbage til andelsforeningen, når de engang skal gå på pension. Men vi risikerer vel stadigvæk, at de enkelte fisker drøner ud og skal fange de fleste fisk først på året? Nej, det gør vi ikke. Fordi nej, det gør vi faktisk ikke. Knud Christiansen, omsætteligt, uomsætteligt? Det er jo klart, vi er et liberalt parti. Det skal være omsættelige. Og det betyder også, altså det er også en sikring, hvis man kan kalde det sådan, fordi hvad nu, hvis netop ejeren bliver skadet, eller fartøjets motor bliver skadet? Hvad så? Det er netop spørgsmålet. Så derfor skal det være omsættelige. Og også meget gerne imellem fiskerne, også nye fiskere eventuelt, efter vores mening. Så vi har kun et halvt forlig, der er lidt forhandlinger, der skal i gang efter valget stadigvæk. Jeg tror, vi bliver nødt til, vi har meget lidt tid tilbage, og der er et par andre områder, jeg meget gerne vil omkring. Fordi der er jo netop andet end hellefisk. Der er også rejerne. De er presset uden skærs. I siger så, der skal ske noget med rejekvoten. Hvad er det, vi har gjort ved rejekvoten? Det er jo sådan, at den TSE, der bliver lavet for rejefiskeriet, det er en samlet TSE, en biomasse, som fordeles mellem havgående og de kystnære. De sidste 5 års tid indtil nu, der har bestandens beskaffenhed været meget bedre i de kystnære områder, hvorimod ude i de havgående områder har været dårlige. Nu er over 50% af bestanden inden for de kystnære områder, og alligevel så er der en fordelingsnøgle, der hedder 57% til de havgående og 43% til de kystnære. Vi mener i KNPK,
at det er tiden til at ændre på den fordelingsnøgle og sige 50% til hver område. Og jeg skal måske lige sige, at vi har også talt med Naturinstituttet om det her, og de bekræfter, at det er ikke noget, Petrus Biilmann binder os på ærmet her. Det er faktisk sådan, at der er flere rejer indenskærs, end der er udenskærs. Og jeg tror måske også, vi kan klare den her runde forholdsvis hurtigt. Mogens Kleist, flyt noget af udenskærskvoten indenskærs. Er I parat til at ændre fiskeriloven for det? Ja, det er vi. Det er vi, fordi de store travlere fisker jo nærmest med 2 store travler, og de kan fiske meget hurtigt i forhold til kystnære fiskere. Derfor er det vigtigt, at vi også tænker på det skibe, som skal udskiftes i kystnære fiskeri, ved at genindføre ISO, således at pengeomløb i samfundet giver til gavn for den enkelte kommune og selvstyre, således at pengeomløb bliver større. Derfor er det vigtigt, at vi også støtter til KNPK, fordi de er jo med til de er jo med i det her område med et stort viden. Derfor er det vigtigt, at vi får samtlige implicerede parter med. Lige omkring det individuelle kvoter, vi var inde på, der synes jeg, at man skal kigge på fordele og ulemper, fordi tiden den løber. Ja, jeg tror, jeg bliver nødt til at stoppe dig her. Den enkelte person, som har penge i orden, kan købe kvoter, og så bare sige ned, og så lade andre fiske. Ja, jeg tror, vi har forstået. Jeg tror, vi bliver nødt til at lukke den her, fordi så er der bare nogen, der skal svare på det. Juliane Henningsen, rejekvoten, er der noget af den udenskærskvote, I er med på at flytte indenskærs? Vi vil i hvert fald til forhandlinger med de andre partier om, hvordan vi sikrer bedre muligheder for det kystnære rejefiskeri, fordi der er et meget få fiskere tilbage, og det viser sig, at det havgående fiskeri egentlig har opkøbt mange af de licenser, mange af de tons rejer, som de kan fiske. Så der har vi brug for et forlig, som vi egentlig kom til i 2011, hvor partierne blev enige om, vi bør kunne kigge på det her, hvor vi kigger på direkte ejerskab af de her kvoter. Petrus Biilmann med en kort bemærkning, og så kører vi videre herover. Det er jeg glad for, at Juliane nævnte, at det er netop det, KNPK kæmper for, at vi får en direkte eller indirekte ejerskab af maks 15% i de kystnære områder, således at de overskydende fra de 15 op efter bliver returneret til systemet, og derfra bliver genfordelt til unge, nye rejefiskere. Kim Kielsen, har vi også her et fiskeripolitisk forlig på vej med hensyn til at flytte noget af udenskærskvoten indenskærs? Er det også noget, I kan gå ind for? Selvfølgelig skal vi ind og kigge på det der, fordi du kan tage fra Sisimiut og syd efter, hvor mange rejefiskere er der ind langs kysten. Du kan tælle den på den her hånd, hvor der mangler en finger. Ja. Ikke også? Så få er der tilbage. Ikke også? Og det er et kæmpe område, vi snakker om. Så selvfølgelig skal det være en ny fordelingsmåde, vi skal ind og kigge på. Og igen, også med hensyn til de 15% ejerskab og 33,1% for de udenskærs, vi skal ind og kigge, er lovgivningen opfyldt? Ikke også? Hvis det gør det, så er det bare tilbage igen. Lovgivningen har klare linjer. Godt. Michael Rosing, er I med på det her forlig også? Umiddelbart vil jeg sige nej. Vi synes, hele den her idé med et udenskærsfiskeri, rejefiskeri, et indenskærs rejefiskeri, det er fjollet. Det er sådan en underlig streg, der bliver tegnet på et kort. Og det vi også skal tænke på, det er, at hvis man pludselig ændrer på fordelingsnøglen på den måde der, så ændrer man på grundlæggende rammebetingelser for de rederier, som har del i udenskærskvoten. Og det er et frygteligt dårligt ting at gøre for et erhverv, fordi de har meget, meget store investeringer bundet i det her. Og man skal jo gerne kunne investere i Grønland, og så forvente, at rammebetingelserne er de samme, som da man investerede. Og det er jo ikke forskelligt fra f.eks. råstof og andre steder. Man skal kunne stole på de aftaler, man laver med selvstyret. Kim Kielsen har en replik. Ja, du kan jo gå ind direkte på lovgivningen og kigge direkte, hvad der står, hvor meget. 33,1%. Og i den rejerapport, man lavede i 2005, hvor de forskellige professorer direkte var inde og påpege nogle skævvridninger, som man skulle tage hånd om, de er så blevet forsøgt at blive tilrettet, men igen, det er nok ikke nok, som man har gjort nu. Så jeg er fuldstændig klar i mailet her fra Siumuts side. Lovgivningen, den skal bare følges. 15%, og så 33,1% udskær. Det så. Så er det Knud Christiansen. Ja, altså, det er en forhandling, der skal foregå også. Altså, for det sygt vedkommende er det for tidligt at sige netop omkring det emne, fordi nu ved vi, at vi forsker stadigvæk omkring, der kommer måske nye, splinter nye områder, hvor vi kan fiske rejer om. Så
for der synes er det jo for tidligt at se omkring, hvordan en fordeling kunne være i fremtiden. Så, men det er en forhandling, der må foregå mellem partierne, og også med hensyn til de samlede THC. For eksempel lige nu, der kunne I måske alle sammen ikke sige, hvor meget biomasse der er lige nu, netop nu. Fordi nu ved vi, at der er en af dørene i et nyt sted, og hvor vi også ved, bestemte steder, der er de presset. Så det er en diskussion, der må til omkring, hvordan og hvorledes vi i fremtiden må lave en fordeling. Yes, det tror jeg, vi har forstået. Petrus Billund. Meget kort altså. Hvis vi ikke får styr på direkte eller indirekte ejerskab på maks 15%, så ender det med, at der er kun 2 selskaber, der har hele rejekvoterne, både i de kystnære og de havgående. Altså jeg skal måske lige forklare det, du taler om her, det er, at man ved indirekte ejerskab kan oprette forskellige selskaber, og så i sidste ende eje en meget stor del af kvoten. Der kan for eksempel Royal Greenland eller Polar Seafood eje 15% i mange få små selskaber, og derved få opkøbt hele de kystnære flådes kvoter til sig selv, og så bruge dem til deres egne fabrikker. Det er en skævhed, som vi gerne vil have rettet op på. Så det jeg er lidt ked af, at demokraterne tiltaler for, at kun 2 selskaber skal have hele rejekvoten. Den får du lige lov til at replicere kort på. Hvorfor det er et problem? Altså det drejer sig om, det er jo et spørgsmål om, at samfundet skal have den størst mulige udbytte af den ressource, vi har. Og der er jo andre knapper, man kan skrue på. Der er rejerafgifter, der er landingspligter og hvad ved jeg. Men jeg kan ikke se, at det i sig selv er et problem. Den får Kim Kielsen egentlig lov til at svare på. Hvorfor er det et problem, at der er kun 2 selskaber, der ejer det hele? De kan jo styre prisen, som de vil, i den sidste ende. Og det står også i den rejerapport fra 2005. Og det er sådan nogle ting, vi skal undgå. Og så med hensyn til, hvor vi går ned og sænker rejekvoten nu, hvis vi går ind og sænker den, så skal det også være sådan, vi må kigge på det der kombinationsfiskeri, sådan så vi kan få det til at hænge sammen. Jeg vil godt sige som kommentar, at den almindelige befolkning er jo også interesseret i at deltage ved rejefiskeriet. Jo færre rejefiskere vi har, jo færre familier er indblandet i det her. Vi mener, at det er sundt for vores kultur, vores økonomi, men også den generelle levemåde som fiskerfamilier, som fisker, som rejefisker, at man har lov til at være der. Så vi mener både, at det skal være plads til det havgående, men sandelig også det kystnære fiskeri, som er en sund levestil, som sikrer arbejdspladser, som sikrer indtjening til kommunerne og til landskassen. Hvis Henrik Leth nu stadigvæk var her, så vil han jo sige, at jamen, som samfund får vi jo mest ud af, at det er få, der fanger det hele, og så kan vi bruge de penge til at skabe nogle andre arbejdspladser. Hvad siger du til det? Men vi ved jo godt, hvem Henrik Leth repræsenterer. Vi mener, at det skal være plads til begge dele. Vi skal have fundet en fordelingsnøgle. Vi lægger os ikke fast på noget, men vi mener, at det at sige, at det ikke er uproblematisk, at kun 2 selskaber skal have rejekvoten, det er lidt firkantet. Det går lynhurtigt mod enden, så I får alle 3 lige lov til at svare. Meget kort, Michael Rosing, allerførst. Jeg har aldrig kunne forstå den der idé om, at man har ret til at leve som fisker, man har ret til at leve som fanger. Det er ikke nogen ret, det er et valg, man har, og det kan man så vælge til, eller man kan fra, men det er ikke en gudsgiven ret, at man skal have lov til at kunne leve af at være fisker. Og det blev så din sidste ord i dag. Ja, altså, din sidste ord. Den diskussion, de er, altså, hvor meget rejekvoter vi har, og hvem der ejer dem, hvem der køber hvad. Altså, de er selskabsdannelser, altså de vilkår, der er omkring selskabsdannelser, det er netop dem, vi skal diskutere i stedet for rejekvoter, og hvem der ejer befolkningen mod og dem. Så det er selskabsreglerne, vi skal snakke om. Så det er netop der, hvor vi kan ændre netop den her diskussion, i stedet for at bruge tid. Så selskabsdannelser og sådan noget, det er netop nøglen til, at hvad vi ønsker at ændre. Kim Kielsen, forholdsvis kort her. 15%, det er den, vi går efter. Det er den, som der står i lovgivningen, og det er den, vi skal holde ved. Fordi hvis eksempelvis Petrus, han er Polar Seafood eller Royal Greenland nu, og de har opkøbt kvoten, og jeg har opfisket min, fordi den er blevet for lille, så skal jeg hen og købe. Og hvor meget koster det så mig? Fordi jeg bliver tvunget til indhandel. Jeg synes, vi skal være fair og lige give Mogens Kleist en sidste bemærkning også. Du havde også lige markeret. Ja, fordi jeg er helt uenig med Michael. Fordi
omfordelingen af samfundets penge kommer til at være meget skævt, hvis det kun er 2 selskaber, som ser på magten. Og de penge, det der eje, vi har, det er jo samfundsejet. Det er kun 2 personer. Ved at køre på den tankegang, som han har, så har vi det rige, der er meget rige, og fiskere, som ikke kan fiske. Derfor er det også vigtigt for os eventuelt, at vi kan privatisere og udlicitere en del af fiskeflåden. For eksempel Grønlands fiskeflåde. Godt. Og det var så det sidste, vi nåede grønlandske fiskere i dag. Ellers så får jeg skæld ud i min øresnegl. Jeg ved, I har masser, I brænder ind med, men det når vi altså desværre ikke. I skal have tak, fordi I kom, og også tak til dig, Petrus Biilmann. Men hvis I nu stadigvæk synes, at I ikke har fået svar på alle spørgsmålene, så er der en mulighed for at fortsætte debatten i morgen på KNR Radio. I kan ringe ind med jeres spørgsmål fra klokken 9, og det kan ske på 36 16 66. Og så fra 10.30 til 12 er der så en udsendelse, hvor jeres spørgsmål til partierne kan komme med. Så hvis I ikke har fået gode svar, så fortsæt endelig i morgen. Tak til alle her. Tak fordi I kiggede med, og husk nu, pas godt på jer selv derude.